Hej venner. Jeg synes lige, jeg vil lave en lille video til jer for at fortælle jer, hvad jeg oplever herinde på psykiatrisk afdeling på Odense Hospital. Og så fordi jeg har jo skrevet en del opdateringer her de sidste dage, hvor jeg har prøvet at sætte ord på nogle af mine tanker og sådan noget der. Så jeg vil bare dele med jer, hvis det er svært at forstå noget af det, eller whatever, eller I tænker, at jeg er syg, eller et eller andet. Så vil jeg bare lave en video, så kan I se mig i egen person, så kan I selv vurdere, om I synes, jeg er manisk eller syg eller et eller andet. Så for mit vedkommende, at I måske kan stole lidt mere på det, jeg siger. Men det vurderer I. Det, der er sket, det er, at jeg har været kristen siden 2005. Og siden da, der har jeg døjet med psykiske problemer. Jeg har en far, der har bipolar, altså maniodepressiv, som bare betyder, at man svinger mellem dybe depressioner og ekstreme manier, som simpelthen er det modsatte af depressionen, hvor man simpelthen kommer helt op og kører, og bare et stort adrenalinrush, ikke? Og det oplevede jeg for første gang i 2008, og den måde det startede på, det var, at lige siden jeg har været kristen, der har jeg døjet med utrolig meget tvivl på Jesus. Altså jeg har hele tiden haft Jesus i mit hjerte, siden jeg tror december 2004, hvor Gud mødte mig første gang. Men jeg har døjet med ekstremt meget tvivl, så samtidig med at jeg har haft troen inde i mit hjerte, så har jeg oplevet en hel masse tvivl. Og det var ligesom om, at hver eneste gang, at den tvivl, den begyndte at lette lidt, så tog manien over. Så det blev sådan et eller andet ekstremt omkring Jesus og Gud og alt det der. Jeg troede også selv, at jeg var Jesus i de her manier, og det var virkelig fucked up, undskyld ordvalget. Så det har jeg døjet med hver eneste gang, at jeg ligesom synes, jeg er begyndt at opleve, hvem Jesus er, at så er jeg blevet manisk, ikke? Siden 3. september 2008 var jeg blevet det første gang. Det der så skete, det var, at for 2 eller 3 uger siden, så var min mor til Awake-konferencen over i København, over i det kristne kulturcenter, hvor hun hørte en fortælle om, at der kunne være en sammenhæng mellem børns sådan spirituelle eller åndelige påvirkninger i barndommen, og så det, at de fik psykiske problemer senere i livet. Og det der er, det er, at mine forældre, de har været i en kult over i Indien hele min barndom. De er så blevet kristne nu, men tidligere, og har været healer og alt inden for den alternative sådan spirituelle og åndelige verden. Så jeg har været under den påvirkning rigtig meget. Og det talte meget til min mor det der, fordi hun tænkte, at det kunne være det, der var gået galt i mit liv. Så hun snakkede med hende, der talte, og de bad sammen, og de fik det brudt i Jesu navn. Det var det, de bad om. Og siden da, der har jeg oplevet, at den her mani, den er der ikke mere. Altså, jeg var til en konference nede i Holland, nede i Nijkerk, som hed Mission Possible 2015, hvor Bill Johnson fra Bethel Church over i Redding i Californien, han bad for a spirit of breakthrough. Og der oplevede jeg ikke noget, men jeg tror, det har haft en effekt sammen med det, min mor har bedt om derovre i København. Og det jeg oplevede, da jeg kom hjem, det var, at jeg oplevede helt klart Guds nærvær dernede, og det var virkelig, virkelig fedt. Det var første gang, jeg sådan sang i Helligånden og bare sad og kørte 3 stemmer sammen med 2 andre kristne, og det var så fedt. Da jeg så kom hjem og lå på sofaen, så overvældede den der samme tvivl mig bare igen. Er det her Guds nærvær, eller var det overhovedet Guds nærvær, og alt det der? Og det vidste jeg jo, det var. Men tvivlen var der, den overmandede mig ikke, men den var meget stærk. Og så sagde jeg bare til Jesus, prøv at høre Jesus, jeg tror på dig. Og det bliver jeg ved med, og det er der ikke noget, der kan ændre ved, så vil du ikke bare tage den her tvivl fra mig? Den er virkelig, virkelig irriterende. Og umiddelbart efter, så lettede tvivlen, og så har jeg ikke oplevet den siden, og siden da, så har jeg oplevet meget altså frihed for mange ting. Der er mange ting, der ligesom er blevet, det er brudt, men ligesom er begyndt at pralle af mig, eller hvad skal man sige, skal af, så det ikke sidder på mig længere, hvis det giver mening.
Jeg var i min netværksgruppe i Odense Vineyard, hvor jeg ikke havde noget at blive bedt for, men så ville de alligevel gerne bede for mig, så jeg lukkede øjnene, og de bad for mig. Så jeg sådan nogle kæmpe store krigerpile. Ikke bare sådan nogle små indianerpile, men virkelig sådan nogle krigerpile, der kunne virkelig gøre skade, komme imod mig. Og dem sagde jeg så til dem, kan I ikke bede for, at jeg må få et skjold mod dem, fordi jeg har følt, at jeg har kæmpet mod angreb i 10 år, lige siden jeg blev kristen. Og siden jeg er kommet til Odense, har jeg fået fred indeni, men angrebene har stadig været der, og jeg har kæmpet og prøvet at give slip, ikke også, og har også opnået det til et vist punkt. Det som Berit Hvid, hun har tidligere fået profetisk ord fra Gud til mig, hun så et billede af, at jeg stod som en lille dreng, og de der pile der, de kom ganske rigtigt mod mig, men så holdt jeg bare en pose skumfiduser op, og de pile, de var så svage, at de ikke engang kunne nå igennem den der pose skumfiduser. Så svage var de. Så det er ganske rigtig krigerpile, men i forhold til den styrke, der er i mig, altså Jesus Kristus, som bor i os, så kan de ingenting. En anden pige, som hedder Stine, som lige har startet med at komme i kirken, hun sagde, da hun lagde hånden på mig, så fik hun det sådan, kender I det, hvordan det er at kramme et træ, sagde hun til os. Sådan fik jeg det, da jeg lagde hånden på dig. Fordi hun sagde, at når jeg krammer Rafael henne i kirken, som er en stor brasilianer, så står han jo fast, men han svejer lidt, fordi han er et menneske. Men da jeg lagde hånden på dig, der fik jeg det ligesom, når man krammer et træ. Og når man krammer et træ, så står det fast. Det svejer ikke. Det har dybe rødder, og det står fuldstændig fast. Det rører sig ikke ud af pletten. Og det var kæmpe opmuntrende for mig. Og det gav mig det var virkelig opmuntrende, og jeg turde at tro på, at nu kunne jeg godt give slip på alt det her, jeg har gået med, at når jeg blev glad, så var det nok tegn på, at jeg blev manisk. Så turde jeg rent faktisk at blive glad. Og siden da har jeg virkelig oplevet den styrke, som Gud har givet mig igennem alle de år. Altså jeg ser det som 10 års tortur. Selvom jeg selvfølgelig har haft gode tider, men det har været 10 års tortur. Og så fik, jeg kan ikke huske, om det var Malene, eller hvem det var, inde på Kristne Ungegruppen, hun fik et ord til mig, da hun startede med at læse mit vidnesbyrd om, at den mand har en utrolig autoritet i den åndelige verden. Og så læste hun resten af mit vidnesbyrd, og så blev hun bekræftet i, at det var rigtigt, det hun havde hørt. Og det er det, jeg har oplevet lige siden, at den autoritet, som Jesus har givet mig, ved at jeg har været igennem de her prøvelser og lidelser, det er lidelser og simpelthen fysisk og åndelig og følelsesmæssig tortur i 10 år, det er helt fantastisk. Og jeg oplever nu, at når jeg beder for folk, jeg er vokset i den autoritet, og det skal siges, at Gud han ser mig jo som en 4-årig lille dreng i hans øjne, og jeg er utrolig elsket. Og den autoritet gør jo ikke, at jeg er bedre end nogen andre på nogen måde. Jeg har brug for forbøn og brug for kærlighed og omsorg, ligesom alle andre mennesker. Den autoritet, den er ikke over for mennesker, den er over for det onde, som er her i verden. Og det har jeg oplevet meget her over de sidste 2 uger, at den autoritet, den er vokset i mig, så nu beder jeg ikke engang for folk mere, nu siger jeg bare, hvad der sker. Altså ligesom da Jesus, han sagde, og nej, jeg er ikke Jesus, jeg er Lasse, men ligesom Jesus han sagde, gå hjem, din søn lever for eksempel, eller din datter lever, eller hvad det var han sagde. Han behøvede ikke at bede til Gud, han havde autoriteten, så han kunne bare sige, hvad der ville ske. Og det er det, jeg har oplevet, at når jeg siger til folk, når du går herfra, så er du forvandlet, eller gå ud og gå en tur, sagde jeg til min veninde Cecilie i går, når du går ud, så vil du opleve, at det er virkelig dejligt at gå ud i regnen, fordi hun tit har haft det ikke så godt med at gå ud i regnen, og når du kommer hjem, og hun har problemer med at spise, så kunne jeg sige til hende, gør sådan og sådan og sådan, og så vil du opleve, at det går godt for dig. Og så sker det, men så jeg er jo stadigvæk bare mig, altså, så jeg får jo stadigvæk tvivl, sådan, eller kommer til at tænke på, kan jeg vide, om det nu også passede, det jeg sagde til hende i går. Så jeg skrev til hende i dag og sagde, hvordan gik det så? Gik det godt eller skidt, eller sådan, for lige at være lidt åben, så hun ikke skulle føle, at hun skulle præstere et eller andet, eller sige til mig, at det var gået godt. Og så sagde hun bare, at det var gået mega godt. Og det var så fedt. Så den autoritet, den bliver brugt til at hjælpe mennesker, og den bliver brugt til at helbrede
og det er Jesus, der gør det. Og den bliver brugt til at sætte hans børn fri fra mørkets magt, altså satans magt, og det er det, jeg oplever, og det er virkelig, virkelig fedt at få lov til at opleve det. Det er alt, hvad jeg har drømt om i 10 år. Men jeg synes bare lige, at jeg vil at I skulle se mig, og så må I vurdere, om I synes, jeg er syg eller manisk eller noget. Så vil jeg bare opfordre jer til at læse min blog, eller min dagbog, som jeg kalder det herinde på Psykiatrisk, hvor jeg er lige nu. Fordi jeg snakkede meget om Jesus, så de troede, jeg ville blive syg. Så vil jeg bare opfordre jer til at læse den, og den hedder moveoflove.com. Og der skriver jeg om forskellige ting. For eksempel var der i går en virkelig hardcore psykopat, der tog imod Jesus og fuldstændig forandret i dag, og fik varme, glade øjne og smilede virkelig med hele ansigtet, hvilket han ikke kunne i går. Så der sker nogle virkelig, virkelig, virkelig fede ting, og det er så fedt at få lov til at opleve det. Og jeg vil virkelig gerne kunne dele det med jer, og at I deler jeres tanker med mig og sådan noget, for jeg føler mig nogle gange lidt alene. Det kommer til at vende, men jeg kunne virkelig godt tænke mig bare at høre, hvad I tænker, og bare være sammen med nogle kristne venner, om det så på Facebook eller Twitter, eller bare telefonen, FaceTime, Skype, hvor som helst. Det kunne være virkelig fedt for mig. Fordi jeg står lidt, jeg er ikke alene i det, men jeg står lidt alene i det lige nu. Men find mig på Twitter, og det er det er _ og så moveoflove. Og der skriver jeg om mine forskellige oplevelser, og skriver lidt profetisk til folk. Så må vi se, hvad der sker. Så kan I have det godt. Vi snakkes. Hej.